Velkommen til den her video. Jeg skal vi lave basketball. Ja, vi skal ikke lave basketball. Vi skal spille boss. Og I skal huske at like og subscribe, fordi så laver vi mega gode videoer. Vi er lige begyndt, så vi vil gerne håbe, I tager godt imod. Og I skal huske at like og subscribe. Har jeg ikke lige sagt det? Ja. Ja, okay. Men husk at se med til slutningen af videoen, så spiller vi måske. Altså til mig lidt basket. Måske kan jeg også abonnere til mig. Måske jeg skal abonnere til Amin et eller andet. Ja, måske er 264, så kommer jeg sikkert op. Ja. Okay, kom. Baskettur. Okay, kom nu, Amin. Du kan godt. Jeg har øvet mig, mener. Det kan vi godt nok sige, jeg har. Men de 2 sekunder. Okay. Nu er han tilbage igen. Var det ikke sejt, at lige gjorde det? Næste gang, så... Okay, så kom. Ikke kig på mit glas, men kig på det der mål, jeg tror. Just, du skal have basketball, det vil du. Tak. Undskyld, min hånd var lidt grim. Basket. Ja, han er god til at skyde på mig, okay? Meget god. Ja, okay. Ja. Ja, han var dårlig. Han misser. Okay, nu... Wow, what I miss, mener. Undskyld mig. Se det her mål. Sejt, jeg har ikke armer. Det er jeg bagt, når jeg kun mine fans. Dine fans. Jeg var spækket. Kom nu ind. Pause. Så knipser vi lige. Og så er vi tilbage igen. Oh my god. Og så klipper vi en til gang. Bam. Så er vi tilbage igen. Lucky this. Var det pænt? Nej, det var ikke så pænt. Fodbold. Hvad med, vi spiller... Hvad med, vi spiller lidt fodbold om lidt? Okay, om lidt. Det var godt nok ikke meget. Sådan, man tager bolden sådan her. Så man kan... Jamen, jeg klipper. Hey. Okay. Nu skal vi se på det kamera. Ja. Det er godt nok et mål. Ja. Okay, lad mig lige prøve med fodbold. He's gonna miss. Så... Okay, nu er det min tur. Jeg har aflagt. Okay. Max aflagt. Okay, lad os se. Jeg klipper det ud af min. What a miss. Hallo? Hej, Viggo? Avik, du skal ikke filme. Nu skal vi styre ham. Hvad med vi give pause ham? Nej, Avik, ikke pause. Okay. Hvad mener du med pause? Jeg mente klippe som med en saks. Ja, det kan vi godt kalde et mål. Det var slet ikke et mål, altså. Jeg tror bare, at så er der man ned med jer. Meget for et mål. Græmi ræk mig til. Skal vi ikke spille et fodbold? Jeez. Remy, ræk mig til. Jeg kan godt se, at vi har bare tager.
Hvad? Tysser du lige på mig? Du skal lægge subscribe. Yes, jeg filmer dig ikke, når du sysser på mig. Jeg filmer mig selv. Godt nok sort. Ja, det er godt nok sort udfor. Der er puderbrød. Ja, det ligner... Jaks Explore. Kan I se noget? Kan I se nogle æg? Jeg spiste dem til... Jeg spiste... Hvad med? Jeg har fundet nogle æg. Det er ligesom med spejder, ikke? Det er hernede. Og sådan der spejder jeg ikke. Ja. Og jeg skal spille på. Et fodbold, ikke? Ja, hvor? Hent bolden derovre. Okay, det er mig. Okay, jeg knipser. Nu. Okay, nu er det mig, der giver. Undskyld, hvis der er nogen, der dør af mit jumpscare. Okay. Nej, jeg spiller fodbold. Nej, ja, så vi skal give for midten. Okay, så vi laver nogle... Okay, det er mig, Elias, der styrer. Du tror på mig. Jeg tror på dig, så skifter vi bare med på et kamera. Okay. På kamera. Nej, jeg kan godt tage det. Jeg skal ikke give. Så skal jeg Så give. har den her. Nej, så. Ja, det var bare min gokkepop, jeg talte om. Fordi jeg er en lille baby. Med min tykkeflaske. Yes, er det mig, og så shaky. Er kameraet okay? Ja. Når du løber, så er der god kvalitet, ikke? Ikke? Time to play. Jeg tager bare kameraet. Okay, hvis jeg skruer nu, så er der like og subscribe. Hvor der går. Og husk at like og subscribe. Hvor der går. Nu, jeg tror. Let's go. Lige rundt mere. Vi kan bruge med en saks. Kom nu, hvad skal I gøre? Okay, I skal like og subscribe, hvis jeg skruer her. Undskyld, jeg er så dårlig. Undskyld, hvis der er dårlig kvalitet. Det er bare fordi, at vi skal bare shaky kamera. Og jeg skal bare sige noget. Hvis hver, der ser det her, så kommer vi til shoutout til hver, der ser bare. Ja, hvis Vand, der ser det her, så kan vi give et shout-out til Vand, men han må være med i en af vores videoer, hvis han har lyst. Ja, måske kan vi vise hans account. Nej, vi viser ikke hans account. Jeg tror ikke, hvis han vil have det. Måske kan jeg spørge på Discord. Fordi jeg fik Discord. Jeg har Discord. Det har jeg da ikke. Men guys, vent lige. Klip. Guys, vent lige. Vi er i gang igen. Okay, let's go. Let's go. Au. Nej, jeg måske skal være med. Godt. Så, bare så vi lige